Skal vi køre frem? Ja. Vent et øjeblik. Skål. Ja. Yes, så er det bare valgfri slalom. Yes, op ad gruset her, og så til venstre ved den første sten, første sten. Yes, bare gas. Rundt om huset her. Ja. Så er det ned og ind til venstre, vi skal en slalom, der er en slalom. Yes, ind her. Ja. Rundt. Ned til kajen, der er valgfri vending. Yes. Det er fint. Så er der slalom her. Og så skal vi lige ud og hoppe. Pas på kajerne her. Yes. Så er det bare lige ud. Og du giver bare gas. Yes. Så skal vi til højre her. Yes. Så er det ned til en slalom, her. Yes. Og så er det bare rundt om kejlen hernede. Bare tilbage igen. Yes. Og så op til slalom. Okay. Tredje gear, tror jeg. Yes. Rolig. Ja, venstre her. Og så bare op her. Og så første sten. Yes. Og så rundt om huset her. Pas på den her. Yes. Og så er der slalom her. Sådan der. Yes. Og så bare rundt om kajlen, der er valgfri hernede. Yes. Yes. Og så bare op til slalom. Her. Yes. Ja, og så bare ned over hoppet. Og så skal vi bare til højre. Ja, bare til højre her. Godt. Ned til slalom. Yes, slalom. Og så skal vi rundt om kejlen, før vi kommer i mål. Vi skal rundt om kejlen. Yes, og så rundt om kejlen ind fra her. Ja, rundt om kejlen. Og så bare i mål hernede. Yes. Det er sgu tænde radioen. Ja, vi tager det i. Tredje gear? Er det hårdt? Nej, men tredje gear hele. Jeg skal lige i gang med. Tak skal du have. Og vi ramte den ene der. Ja. Hvor skal vi hen? Så bare lige ud. Så bare roligt. Ja. Så behøver vi sgu ikke det varme på der, hva'? Vi skal rundt om til højre her, og så skal vi op ad grusvejen. Og vi skulle lige i gang. Ja, det skal vi jo. Og lige have fingrene på rattet og alt det der. Også der. Det man skal huske på, det er, at hvis man har lavet en fejl, så henter man ikke fejlen ved den næste sving. Nej. Det er om at blive ved med sin plan. Ja, lige præcis der. Lidt tidligere til nok. Jeg sagde 225. Så har vi også ramt. Ja, det er meget ujævnt. Skal vi stoppe kameraet og har det godt der?